For helvede, altså. Har vi ikke mere mælk med? Kraftedeme lort, altså. Ej, fuck. Lige et. Ja. Mor, har du set min telefon? Nej, det har jeg ikke, skat. Der. Jeg har også glemt mine nøgler. Typisk altså. Godmorgen! Ej, helt ærligt. Jeg gider ikke. Spis nu, skatter. Ej, helt ærligt, mor, du fik mig lige til at dø. Det er faktisk lortemor, mand. Det er bare typisk. Ej, det er kraftigt typisk. Det ord, når man sætter at være foran. Hvad kaldes det ord? Jeg skal se en skov af hænder. Mig. En skov af hænder. Mig. Ja, Jonathan. Det ved jeg ikke. Hvad er det? Tillægsord. Mig! Men for helvede. Jeg kan ikke. Det var ikke tredje gang, du skulle ramme dig. Nej, jo. Sig det nu. Jeg har min nøgler i hånden. Nej. Spis nu, skatter. Ej, helt ærligt, du fik mig til at dø. Så kommer Facebook frem. Vi skal spise nu, skatter.